da vi skulle skrive filmen, så sagde vi, at jeg kan starte værelse med at sige, hvordan har I vundet det? Ja. Hvilken fiks idé har hun nu? Hvorfor er det væsentligt? Jo, for det er jo hende, der så, det er hende, der er Egons modstander. Altså det, hendes mål, det er jo konfirmationen, det er barndommen, ja. Det er alle de der, at nu skal de altså rejse, og nu skal hun have en pels. Hun har tusind ting. Hun er altid ret, synes hun selv, ikke? Jo. Hun har sådan en absurd logik. Ud fra hendes præmisser har hun ret. Altid, og det er de meget borgerlige præmisser, fordi det kan være meget godt med de der millioner, men der skal også gerne være nogle penge. Ja.